Hej og velkommen til episode 2 af vores lille Java-kursus. I dag skal vi gå igennem if og while løkker. Derudover så skal vi også finde ud af, hvordan funktioner eller metoder, som der er nogen du kalder dem, de fungerer. Og så skal vi også kigge på at få noget input fra brugeren gennem konsollen. Jeg har allerede sat et projekt og en klasse op. Hvis I er i tvivl om hvordan man gør det, så skal I se min tidligere episode. Episode 1. Så ja, lad os komme i gang. Først og fremmest så hedder klassen jo Simon siger. Og det er en gammel leg, hvor Simon han uddeler ordre. Og hvis Simon han siger, Simon siger, sæt dig ned, så skal du sætte dig ned. Men hvis Simon han bare siger, sæt dig ned, så skal du ikke sætte dig ned. Så det vil vi prøve at inkorporere lidt i vores lille Java-program. Men først, så skal vi jo finde ud af, hvad det faktisk er, Simon han siger. Og for at Simon han kan snakke til os, så skal vi bruge en scanner. En scanner bruges til at indhente tekst fra vores konsol hernede, som vi lige clear. Sådan. Og jeg ved ikke om I så det, men jeg importerede scanneren her. Grunden til at jeg gjorde det er for at vi kan bruge scanneren, fordi som udgangspunkt, når vi åbner et Java-program, så åbner den så lidt som muligt for at spare på hukommelse eller på rammene. Så for at kunne bruge nogle funktioner, så skal man importere dem, fordi så importerer man ligesom kun de ting man rent faktisk skal bruge, og det er så sparer man på ressourcer. Og ressourcer, de kan godt være dyre. Så. Men vi har scanneren her, ikke? Så skal vi bede den om. Så vi siger til brugeren, giv mig en kommando. Og så venter vi på kommandoen. Så det vi siger ud til brugeren, vi printer ud i konsollen, giv mig en kommando. Et godt trick her, det er, i stedet for at sidde og skrive system out print og så videre, som jeg ikke kan finde ud af lige nu, så kan man skrive syso, syso, og så kan man trykke kontrol mellemrum i Eclipse, og så skriver den ligesom for dig. Det er godt. Man må godt være doven som programmør. Men det vi så gør, det er at give mig en kommando, og så siger vi ligesom til Java, okay, men så skal du også vente på, nu skal du ligesom vente på, at der kommer noget tekst ind fra brugeren. Så lad os prøve at gøre det. Giv mig en kommando. Hej. Det er ikke ligefrem kommando, men det er, ja. Så kan vi skrive hej ned i konsollen, og så trykker vi enter, og så dør programmet, fordi så gør vi ikke mere. Men for at kunne bruge den kommando, vi får ind til noget, så skal vi gemme den. Og vi gemmer den i det, der hedder en variabel. En variabel er en måde at give en værdi et navn på, kan man sige. Den her variabel er en string, og som vi snakker om i sidste episode, så er string det er bare et stykke tekst. Så, kommando. Så vi gemmer det brugeren siger inde i den variabel, der hedder kommando. Og man skal gøre hvad man kan for ligesom at give variabler og metoder og klasser og så videre sine navne, så det er lidt nemmere at finde rundt i, så man ikke bare kalder den sådan der. Det kan man ikke finde ud af. Okay. Så vi har en kommando. Til at starte med, så lad os bare gentage den kommando. Så vi siger Simon sagde, og så printer vi kommandoen. Så man kan sige, her der printer vi Simon sagde, og så plus, og så når man bruger plus efter en string, så klistrer den ligesom bare den tekst bag på den string. Så man siger, giv mig en kommando, sæt dig. Simon sagde, sæt dig. Så man kan se, den her kommando, den bliver ligesom klistret bag på teksten. Okay. Men vi skulle kun gøre noget, hvis Simon sagde, Simon siger først. Så det kan vi se, om han gør
ved at lave en if-sætning. Så vi siger, hvis kommando punktum substring. Nej, det er vist ikke rigtigt. Contains. Yes. Så hvis den her... Yes. Så vi siger contains. Simon siger. Så gentager vi den. Sådan. Så hvis kommando indeholder Simon siger, så gentager vi det. Ellers så gør vi ikke. Lad os prøve at køre det. Sæt der. Så skete der ikke noget. Så prøver vi at køre det igen. Simon siger, sæt der. Simon sagde, Simon siger, sæt der. Okay. Faktisk så behøver vi ikke, vi gider ikke have Simon siger ud. Så det vi så igen kan gøre, det er, at vi tager det der hedder en substring. Så det vil sige, at når vi har kommando, så printer vi kun en substring. Og det vil sige en del af strengen. Så det vi gør, det er, at vi siger, okay, Simon indeholder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tegn. Så vil vi kun printe fra plads nummer 11 i tekststrengen. Lad os prøve at køre det, se om det fungerer. Simon siger, sæt dig. Sæt dig, sagde Simon. Fordi så tager vi ligesom kun fra plads 11 og frem. Resten, det der er før plads 11, det ignorerer vi. Det gider vi slet ikke have noget med at gøre. Okay. Men det er lidt irriterende nu, at vi ligesom skal op og starte programmet. Køre det. Så stopper det, så skal vi op og starte det igen. Så får skrive det igen. Så det er irriterende. Så måden vi kan komme ud af det på, det er ved at lave en while-lykke. Så siger den, at imens, eller så længe, det her er sandt, så kører vi det her ind imellem de her to tuborgtegn konstant. Og jeg har bare skrevet true, så det vil altid være sandt. Ja, så det er det, der hedder en uendelig lykke. Så man kan køre den, så den vil bare køre for evigt. Så lad os prøve at sige hej. Nå, giv mig en kommando. Simon siger hej. Se, Simon siger hej. Så kan vi bare fortsætte. Læg dig ned. Ingenting. Simon siger læg dig ned. Simon siger læg dig ned. Så det fungerer. Så kan vi stoppe den her. Det er jo så meget rart at ligesom have, okay. Hvis kommando den er stop. Det vil sige, hvis brugeren har skrevet stop i kommando, så stopper vi. Måden vi gør det på, det er, at vi tjekker på kommando. Equals ignore case, den tjekker på og ignorerer, om det er store eller små bogstaver. Fordi ellers så vil der aldrig være det. Så hvis man skriver stop med stort bogstav, begyndelsesbogstav her, så vil den også stoppe. Og så kan man sige, hvis stop, så breaker vi. Men vi behøver slet ikke tjekke det her nede. Så man kan sige, at hvis stop det bliver kørt, så behøver vi ikke printe, hvad Simon siger. Fordi at der er ikke blevet skrevet Simon siger lige meget hvad. Så vi kan fint breake her.
Break gør det, at den stopper while-lykken, så man ligesom hopper ud af while-lykken. Så siger break, okay, så hopper vi herned til, og så kører vi resten, men der er ikke noget resten, og så vi stopper bare programmet. Godt, lad os prøve. Simon siger hej. Simon sagde hej. Stop. Og så stoppede det. Lad os prøve at skrive Simon siger stop. Se, så kører vi videre. Fordi det var det Simon sagde. Det var ikke mig. Okay. Så lad os prøve. Sidst der snakkede vi om en lille smule om den her public static void main. Det var en metode eller en funktion. Og man kan sige, eftersom at det her, det kører vi jo hver eneste gang, så kan vi faktisk smide det ind. Vi kører det rigtig mange gange, så vi kan faktisk smide det ind i en metode. Public static. Og fordi vi bruger jo kommando her til at ved du hvad, vi smider bare det hele ind. Sådan, public void Simon siger sådan. Så flytter vi alt det her herop. Og vi skal også have mere med. Nej, ham gør vi noget andet. Sådan. Se, nu laver jeg lige nogle ting her. Public static void boolean. Boolean her. Return type of Simon siger. Så det vil sige, at Simon siger metoden, den kan returnere data, strings, int, heltal, sandt, falsk. I det her tilfælde, der er en boolean, det betyder sandt eller falsk. Så vi lover, at vi enten returnerer sandt eller falsk, inden den her metode når hertil. Så det vi gør, og det vil vi bruge til at vide, om vi skal stoppe Simon, eller programmet, eller om vi skal køre videre. Så det vil sige, at hvis det er stop, så returnerer vi sandt, ellers returnerer vi false. Så ved vi hernede i vores while-lykke, at vi kan køre Simon siger. Simon siger herop, lover vi Simon, at han får en scanner ind. Det er det scannerobjekt, som vi opretter her. Så det vil sige, at vi stadigvæk opretter scannerobjektet ude for while-lykken. Hvis vi rykkede scannerobjektet ind i while-lykken, så vil vi oprette et helt nyt scannerobjekt hver gang vi kører den igennem. Og det vil ikke være særlig smart, fordi det kan man genbruge. Og som vi alle ved, så genbrug det godt. Og hvis man genbruger det rigtigt, så får man pant for det. Og det er penge. Så lad os se her. Okay. Så vi kalder Simon siger. Vores metode her. Og vi sætter scan ind. Sådan. Men vi tjekker ikke, om Simon siger, at vi skal stoppe endnu. Så hvis Simon siger, at han er sand, så skal vi stoppe. Så breaker vi. Ellers så fortsætter vi bare. Så det vi gør, det er, at hver gang vi kører while igennem, så kører vi Simon siger, som er heroppe. Vi giver ham en scanner, som han skal bruge, når han skal scanne fra konsollen. Og så siger Simon, okay, er der blevet skrevet stop, så returnerer vi sandt. Hvis der er returneret sandt, hvis det her er sandt, og når vi returnerer Simon siger, så kommer det ind i while-lykken. Så breaker vi, men hvis vi returnerer false, så er der ikke skrevet stop. Og så fortsætter vi bare, så kører vi bare ud af. Okay, lad os prøve at køre den. Giv mig en kommando. Hej. Nej, okay, Simon siger hej. Det er jo flinkt af Simon, at han ikke bare ignorerer os. Simon siger hej. Giv mig en kommando. Okay. Stop. Og vi stoppede. Fantastisk. Vi kan så tilføje flere kommandoer, fordi lad os antage, at vi havde skrevet kommandoen, den var vandmelon. Som de fleste ved, så er vandmelon jo en frugt. Det er noget værd noget. Men det er ikke en kommando. Så vi kan printe ud her.
Vandmelon er ikke en kommando, det er en frugt. Dit fjollehoved. Sådan. Sådan. Så hvis vi kan, så vi har tilføjet en else if, så det vil sige, hvis det her er sandt, så stopper vi. Så er det true. Men hvis det ikke er sandt, så kan det være, at det her er sandt. Og hvis det er det, så printer vi vandmelon er ikke en kommando. Det er en frugt i fjollehovedet. Og hvis intet af det her er sandt, så kører vi bare videre, som vi plejer. Giv mig en kommando. Så kan vi skrive vandmelon. Vandmelon er ikke en kommando, det er en frugt i fjollehovedet. Okay. Skal nok. Så Simon han siger, stil dig op på bordet. Stil dig op på bordet. Super. Og så stopper vi. Sådan. Ja. Så i dag har vi fået kigget på, hvordan vi bruger en metode, hvordan vi opretter en metode. Vi har kigget på returtyper. Vi har kigget på det her op, som hedder en parameter, som er, når man ligesom skal have data med ind. Man kan også tilføje flere data, hvis man gerne vil det. Fik jeg lukket den. Man kan tilføje flere data, hvis man gerne vil det. Vil vi ikke lige den her omgang. Og så har vi kigget på while-lykker. Ja. Men husk at like, hvis du lærte noget, så husk at like den her video og subscribe, så du får flere videoer. Så kan det være, du lærer noget mere. Så, men indtil da, så ses vi.